Hejsa, og velkommen til en kedelig single let's play. Vi starter op i det her kedelige sapling 3. Hallo? Hvad satan? Vi er ikke alene. Oj, Niklas er her, jo, og vi begynder på en ny let's play. Minecraft. Ja, vi spiller Hvis der var Minecraft. nogen, der var i tiden. Nå, let's begin. Ja, vi spiller med texture pack, hvis der er nogen. Den kommer ned i beskrivelsen. Så I kan jo bare gå ind og downloade den, hvis det er det, I har lyst til. Hvad fanden laver du? Jeg laver en workbench. Ja, slår så længe. Au. Du skal jo ikke dø. Hello, morfruen. Ups. For helvede. Jeg laver lige stentus til os begge. Godt så. Jeg har fået på. Han har fået på. Skal vi bo her ved spawn? Hvad? Skal vi ikke bo her ved spawn? Jo, kan jeg ikke lige få 3 stykker sten? Fik du 3 stykker? Ja. Lav en furnace, Okay. så vi allerede er nemlig. Har du fundet jern der? Mhm. Okay. Dobbeltjern, så det er en iron pickaxe der, så. Og dobbelt kul. Boots. Lad os se. Kvart i er vi done. Når klokken, hvor lang episoden skal være. Mhm. Okay. Prøv lige at eftersøge det her. Det er en iron ting derovre. Længere over mod den der vej der. Jeg tager lige det her kul. Okay, så tager jeg alt jern. 10 stykker jern. Allerede. Der er mere kul. Der. Lol, første episode, der har vi allerede startet ud med jern. Det er fedt. Monster. I den her verden, der skal vi... I den her verden skal vi komme til end. Ikke også? Og vi prøver. Klar, achievement. Alle er typen. Men så skal vi til at hvad hedder det? Træsmulsion. Hvad? Hvis vi skal klare alle achievements, så skal Ja, vi til det at tager en lang tid. lave 9 kul. Jeg har det her. Lav lige en stenpik. Akse. Så der. Det virker. Har du givet mig der jord der? Er det jo 3? Så er det fint, ja. Så går jeg ud og skaffer mad. Så vi kan få noget. Så vi kan få noget at spise. Sidder du fast? Sidder du fast, Jonas?
Mm. Spawn du ned i vandet? Jeg ved ikke, hvor jeg spawnede. Så spawner vi den ø igen. Og tape. Mange gerne. Ja, i den her display må vi gøre en TP til hinanden. Nej, hvad fanden? Der er world hole her. Hvor er der frog? Jeg kan ikke se det, Jonas. Ja, jeg har world hole. Så går vi bare ind igen. Hvor fanden er det spawn, vi var på før? Det var herovre. Kom. Fuck, jeg lager lige nu. Kom ind. 2 sekunder. Kom der. Bare følg efter mig. Vi mangler mad, Jonas. Og det her? Det gør jeg i hvert fald. Hey, der er monster. Det er allerede nat. Hvad fanden skal jeg for det? Det var han. Jeg ved det. Hvor fanden er mit store hul? Er det der? Ja. Vi har ikke fået bygget vores hus endnu. Lol, så de ting var lige dernede. Må der ikke få nogle stentools? Jo. Nej, jeg er lige glad. Nej. Jeg giver dig jerntools. Beskyt mig. Hvad når du med det der? Det var dig. Skaff dig en hund. Okay. Er det din hund, det der? Mhm. Hvad skal den hedde? Det er John. Det er John. Okay, så tager jeg den her. John. Ja. Ja, John. Hun er John. Okay, jeg har skaffet en geks. En geks. Skal den ikke helt pjavn? Jo, Pjavn. Pjavn. Kom her, Pjavn. Pjavn. Nu kommer Pjavn. Ved du hvad, John han kan lide at fange pile. Ja. Godt, John. Nu kigger min hund den boller. Oh yeah. Har du flere bones? Yeah. Eller brugte du 2 på din? Jeg har brugt 2, ja. Sæt. Shit. Har du noget mad? Nej. Det går lort til. Godt dæk. Det vil godt. Hvad er der? Ej, en pickaxe. Ja. Men bare skaff dig mad. Hvad? Bare skaff mad til dig. Okay. Så er der en creeper her. Creeper, the fuck am up. Tak. Fik vi lidt jord. Til kunne gøre sådan her, mand. Skelet. Vi skal have flere, vi skal se hvor mange hunde vi kan få i jorden. Ja. Jeg har en, og det er John. Jeg udveksler aldrig John. Ja, nu dør jeg fandme, jeg gør. Har et halvt liv tilbage. Men... Kan du give mig nogle tusser, altså nogle... Jo. Hvad lidt? Ja, det er jo flot, det er det her. Så kan vi sætte også TP. Jeg har alle dine ting. 10, Niklas, 10, SCP, og Nyx, Jonas. Ej, fucker det. Hej. Nu får du nogen. Ja. Nå, tak. Jeg laver lige et sværd til dig. Jo. Ja. Han slår den.
John. Slap af, John. De andre kurer, de er efter mig. Nej, de andre pjavn, de er efter mig. Prøv at lade den gå, så løber den efter mig. Slap af. Prøv at lade den løbe. John, fang ham. Tag så, John. John. Nej, sæt John op. Creeper! Altså, min egen hund er efter mig. Nej, det er fordi, du er død. Nu døde jeg igen fra min egen hund. Nu stopper du, John. Jamen, det er John, den her. Nej, det er min, fordi jeg kan få den til at sidde. Og jeg kan ikke gøre det ved den anden hund her. Det er den anden hund, det er min egen hund, der gik efter mig. Så stopper du. Nu slapper du af, ikke John? Jeg har fundet en spider-jockey. Har du? Ja. Det er ikke en spider-jockey. Det er så. En spider-jockey, det er en... Den der. Nå, var der ikke. Hvorfor kan jeg ikke gøre det? /GPS. Så havde du et svær. Det hele, det ligger. Wow. Hvorfor fuck skal vi heller ikke spawne der, hvor vi er spawnet? Ej, nu tager de min hund færdig. Oj. Og så hunden. Godt. Hvor er mit jernsvær? Ja, jamen, jeg har også jernsvær, men... Har du 2? Nej. Fanden er mit jernsvær? Jeg har fået alt andet undtagen mit jernsvær. Og til det her så. Og så dine ting her. Du kan få dit stingsvær. Hvorhen? Der. Jeg skulle lige følge. Det er bare ikke, ja. Nå. Hvor mange minutter har vi ikke filmet? Det ved jeg ikke. Ikke nok endnu. Ja. Du kan få dit jernsvær igen. Hey, det er mit, den der. Nu Yes. har jeg 2. Har du 2? Ja. Nej, det er snødt her. Ja. Nu har jeg 2 igen. Ja. Men bare beholde en af dem. Nå. Så med den her... Hvor lang tid filmet nu? Skal vi til at stoppe, eller? Nej. Okay. Nu slapper du af. Hvor er min hund henne? Nu er vi stedet. Hvor er John henne? Ved du, nu dræber fandme han lort. John er død. Jeg får et Her. begravelses... Hvad? Ja. Hvad er det her? Hvor gør det? Ja. Hvorfor gør det med stentus, når jeg er jerntus? Fordi at det var dine ting. Kom. Nu jeg synes, vi skal bo her. Fordi at så er vi tæt til spawn. Det er jo ikke et spawn alligevel, for vi dør. Når vi dør, så flyver vi af helvede til langt væk. Nå, det er sgu da rigtigt. Kølle, røl. Må vi nødt til at finde en ny pjavn og John. Finder jeg bare Little John herovre. Busken. Sådan forladt mig herovre. Ligesom den creeper her, det er bare sådan en ingen venner har. Der er 2 creeper her, Jonas. Der er 3. Jeg tager bagfra. Jeg kommer bagfra. Vi nakker dem alle. Vi nakker dem alle. Trollface. Jeg kan slå på lagspræk. Det var der med mig. Prøv at vente, jeg laver lige ud af det. Kør. De har en server. En rigtig god server. Og I selv ejer den, så skal I skrive IP i kommentaren, så kommer Marion hen og hilser på jeres server. Så bliver I glade. Det gør vi også. Skal vi bo herovre? Jeg leder efter får lige nu. Okay, så laver jeg et lille hus hernede. Herinde. Ja. Jeg finder kun skelet. Køl. Wow, hvad var det? Man. Altså, jeg fik bare så et lag bare i 10 sekunder, eller sådan, så kommer bare en creeper. Hvad foregår der? Nu
nu er det lidt svært at bo der, fordi nu er det hele smadret. Skal vi det fandme her? Nyt sted. Jeg har 11 stykker kylling. Har du 11 stykker kyllinger? Kyllinger? Oj. Ja. Hvor vil du bo henne der? Vi starter bare med at bo hernede. I en lille grottemine. Eller hvad fanden det hedder. Godt, du finder jern, så kan vi nemlig få jerntools. Nogle steder. Kun. Død. Godt sat. Jeg skal lige se. Jeg ser godt sat. Nu har jeg en helt stack. Torches. Der vil jeg lige jeg kan. Nu skal jeg kan. Jeg har 32 torches. Bum. Fedt i næste opdatering. Så kan vi begynde, så når man miner kul, så får man nemlig XP. Vi skal bare have en masse jern. Masser. Jeg fandme har fundet et par stykker med. 20. Yep. Lidt over 20 nu. 4. Jamen, jeg tror faktisk ikke, at der er achievements på, server. Er det det? Du har jo dine egne achievements. Gælder det op på server? Ja. Okay. Men det er dit Minecraft achievements, så det er dit single player achievements, du går efter. Ja. Så vi har lavet vores stentools og alt det der. Jeg har lavet et lille hus. Eller et lille... Jeg har prøvet mig ned i en klip. Jeg har fundet sådan en fin en her, jeg gerne vil have med. Koger. Jeg vil gerne have sådan noget her. I den her sapling. Hvordan det her? Har jeg en workbench her? Dups. Kylde og rød. Blæk. Hvad skete der for den der? Er det ikke 8? Nej, det er 16. Vi skulle faktisk stoppe nu, men vi installer alle vores Minecraft til 30 minutter fra nu af. 30, det må det. Hvis du... Altså lige med TP bare hjem til mig. Eller TP over til mig. Nej, det gør jeg ikke. Jeg dræber kyllinger. Okay, så når vi er færdige med at dræbe kyllinger, så TP over til mig, så afslutter vi nede i den lille grotte. What the fuck? What the fuck? What the fuck er det? Jeg fik kun en af mine saplings, så jeg skal lige What the fuck? plante den så. Hvordan fanden kom du her, mand? What the fuck? Så for fuck? Oj. What the fuck? Det er jo da ikke planlagt det der, Jonas. Du bare lige pludselig kommer over imens laver noget, hva'?
Det kan Lol, jeg faktisk ikke så burde respektere. de Det kan jeg ikke respektere, Jonas. Du er faktisk meget sur på dig. Det er helt i orden. Det er helt godt. Så skal jeg afslutte det her ordentligt. Det er kill. Kom nu ned i grotten, så afslutter vi ned i vores lille hus. Ja, jeg skal bare lige se, om jeg kan plante den her. Vi skriver må det ikke blive for langt. Fordi så blev alle børn sure på os. Selvom vi ikke har Og en gjort kylling noget. her. Nå. Man burde sgu da godt kunne plante den her. Ja, det var det, jeg sagde. Giv mig dit æg. Så. Højt vej. Lukker hovedet her. Sådan der. Sådan der. Jeg er dårlig til. Sådan der. Sådan der. Nå. Kom ned i grotten. Miner vi lige det her træ ned, og så kommer jeg ned. Godt. Er der en furnace dernede? Ja. Godt så. Men var det alt for den her episode så? Hallo? Ja, ja. Jeg skal bare lige rette på dine Kom fejl, her. ja. Kom her. Kom her. Du har ret på dine fejl. Har jeg nogen fejl der? Ja. Jeg får ondt i hovedet, da jeg går ned i vores min. Der var så. Klasse. Får du lige det i den der ovn der, og så skal vi til at afslutte. Ja, hen i hjørnet. Ja. Hernede. Okay, vi gør lige sådan her. Godt. Ja. Jonas, vi ses i næste episode på Ja, Danish Gaming TV. sådan. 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 Ses alle sammen, man. Yeah, bitches. Vi ses. Farvel. Farvel. Moin. Moin.